Fordi nu har vi nået igennem det der med at indsætte, så lad os prøve at kigge på, hvordan der bliver simpelthen indsæt data. Og det var der, hvor jeg sagde, der skal man så sige insert into, og så skal man skrive kunder, og så kan man skrive values hernede. Det er sådan den lidt mere besværlige måde. Jeg tænker, at vi tager den nemme. Så hvis nu vi går ned her og kigger, der står inset data, så står der insert into customers, og så skriver man bare values direkte ud i et. Så til jer, så skriver man insert into, og så skriver vi customers, det hedder vores tabel jo ikke, den hedder kunder. Og så skriver vi values, det vil sige værdierne. Og så er det her, hvor at vi nu simpelthen bare ude i et laver en kunde eller noget data på en kunde. Så det vil sige, vi starter med et kunde-ID, fordi det kunde-ID, det er det første vi har. Kan I se det? Det første, det er kunde-ID. Så det er, den er nem, der kalder vi den bare for 1. Så skal vi have et fornavn. Er der nogen, der kan komme med et fornavn? Prøv at sige det igen, bare. Bare prøv lige at sige det. Hvad kalder vi den? Prøv at sige det igen. Et navn, enten et som man finder på, eller en rigtig person, som du siger. Ja, så du skriver Bahar. Og så nu er den sort. Det skal den sådan set ikke være. Det som der er lige en regel her, som I skal huske på. I må meget gerne skrive den ned nu her. Det er, når man skriver tekst, skal man sætte shift 2 rundt om, så den bliver grøn. Giver det mening? Bahar efternavn. Ja. Bahar, hvad er efternavnet på dig? Er det Liv T.I. Ansen? Er det rigtigt? Det tager jeg. Godt. Så nu har vi fornavn. Altså først har vi sat en kunde-ID ind, så har vi sat fornavn ind, og nu sætter vi efternavn ind. Så skal vi have en adresse. Hvad har din adresse? Hvad er den? Hvad siger du? Ja, det gør ikke nogen forskel. Ja, kom med den. Ja, altså vi skal jo indtaste det, som vi har. Ved du hvad? Vi lader ligesom om Bahar hun bor på tegnbænget. Sorry Bahar. Og det bliver nummer 19 får du. Godt. Og postnummeret det er så i Lyngby. Hvordan gør vi så det, Bahar? Ja, er det ikke 2800? Ja, lige præcis. Og så skriver vi,
Ja, ja. Det var det, som jeg sagde, det der med reglen. Altså, tekst og tal må godt sættes sammen øh, i tekst, men tekst og tal må ikke sættes sammen i tal. Giver det mening? Godt. Så skriver vi 2800, og så skriver vi Kongens Lyngby. Således. Og så siger vi igen, parentes slut, og så siger vi sådan her. Og vi kan se hernede, når ham her han ser grøn ud, så er det godt. Når han ser rød ud, så er det knap så godt. Og så igen, for at lære jer noget. Kopier, kopier, kopier. For guds skyld, lad være med at sidde og skrive alt det her ind igen og igen og igen. Så hvis nu vi lige siger, at vi sætter lige 4 tabeller eller ind, ikke også? Så retter vi lige den her til 2, vi retter den her til 3, vi retter den her til 4. Godt. Så kan jeg jo lige... Mia. Er du der, Mia? Nope. Ved du hvad, vi tager Jacobsen i stedet for. Jacobsen, du er til stede, ikke også? Godt. Du hedder Alexander til fornavn, ikke også? Efternavn, er det med K eller C? Godt. Adresse. Sig det lige igen. Så Tuevej. Er det sådan? Godt. Og postnummer? Hvad er det for en by? Ingen til. Ørestaden? Ølsted. Det ved jeg sgu heller ikke. Nå, vi siger 4640. Hvad siger du igen? 8723. Okay. Og det var Ølsted, ikke også? Sådan der. Godt. Godt. Så nu har vi indsat 2. Så siger vi, hvem har vi med her? Natasha. Vi tager dig nu. N-A-T-A. Ja. Hvad? Bor du i Valby? Nå, jeg tænkte på adresse. Harrestrup Vej. Sådan der. Seks. Yes. Ja, den kender jeg. Sidste vi tager, det må være Johannes. Og hvad er det efternavn af Johannes? Så kalder vi ham Johannes Bæk. Og han bor sgu i bor på Struensevej 23. Og det er igen i Kongens Lyngby. Så nu har vi sådan set indsat 4 databaser. Og hvis vi gerne vil have det vist også, så skal vi bare skrive en select stjerne. Kan I huske det fra sidst? From kunder. Så kan vi sådan set få det hele vist. Det er den, vi arbejder videre med. Jeg tænker lige nu, der får I lige tid til at prøve at indsætte de her data i jeres egen tabel. Altså I får lov til at oprette dem, og I får lov til at indsætte data. Det er det første, vi gør. Når vi så er kommet lidt videre, så kan vi begynde at kigge på, hvordan vi udvælger data. Men den tager vi lige lidt senere. Nu får I lov til at arbejde. Det kan være, at vi tager den op i anden time. Men i hvert fald,
så lægger jeg den her op til jer også. Og så